bare give den lidt gas. Okay, så prøv lige at køre frem og tilbage. Vi kan også høre, hvad jeg siger, når du tager den uden. Bare lige så stille. Det skal ikke være for hårdt. Prøv lige at blink til den ene side. Og så hold stille. Blink til den ene side og hold stille. Så den anden side. Blink. Ja. Så dyt. Ja, det er fint. Og så lang lys og kort lys. Og kør. Bak i den bund. Du skal huske, den er iskold. Prøv lige at stille den, og så gå rundt om den. Så går du. Skal vi lige gå rundt om den med kameraet. Må du komme med? Det må jeg godt. Det må I en skal holde til tomrød.